Hej så alle sammen. Det er super lang tid siden jeg har lavet en video, hvor jeg bare har sat mig ned og talt. Så det gør jeg nu. Og I har sikkert allerede gættet jer til, hvad den her video den handler om, fordi det står lige heroppe i titlen. Så det er meget smart. Men, ja, nu sidder jeg lige nede. Jeg ryger smøger. Det gør jeg sgu. Seriøst, det gør jeg sgu. Og der er mange af jer, der har skrevet til mig, jamen hvad fanden altså, Golden, ryger du? Jeg unsubscriber, det gider ikke det pish. Men jeg ved det godt, altså fra starten af, der skulle jeg nok have sagt, ja, jeg ryger. Og det ved jeg godt, det er dumt. Jeg ryger flere smøger om dagen. Og ja, altså, jeg kan bare godt lide det. Og jeg har prøvet mange gange, jeg har prøvet at stoppe, men jeg ved godt, det er dumt, men altså, jeg stoppede i en Teams. Og så røg jeg sgu en til. Og jeg har sagt til mig selv mange gange, at jeg bare skal kvitte dem og bare lægge dem på bordet, og så bare lade være med at købe flere. Det går sgu ikke, altså jeg køber flere og sådan noget der. Det er også derfor, jeg laver den her videos, fordi at bare for at vise, hvad hvor dumt det egentlig er at sige, at I ikke skal ryge. Men altså, det er sgu egentlig, altså jeg synes det er sejt så ryge, men altså det er dumt. Men altså det er ikke for at sidde og så prøve at få jer til at tænke, at jeg er løgner eller noget, men altså, jeg har ikke fået nogen penge for det her, men det burde jeg fandme, fordi at, altså, det kommer herindfra, men altså, fuck man, det var, altså, ja, men fuck det, altså, det har fucking også været en lang intro, men altså, lad os køre, lad os fucking få noget energy. Vi skal i gang med videos, altså, der er mange af jer, der ikke har stillet nogle spørgsmål omkring, hvorfor jeg ryger, men altså, alligevel så finder jeg sgu bare på nogen, altså, jeg har lavet et billede af her, hvor jeg ryger. Så ja, lad os komme i gang med spørgsmål. Men altså, hvordan jeg startede med at ryge, altså, jeg var på en skoletur i, jeg tror det var 7. klasse. Og der var den her piece, den her dames. Jeg var smask forelsket i hende, men altså, der var nogle andre derude, og så spurgte de, om jeg ikke lige ville med, og jeg tænkte, fuck, ryge, hvad tør jeg det? Men altså, jeg gik med, og så sagde jeg bare, at jeg ryger masser af smøger, det er fucking nice, det er fucking nice. Men altså, ja, det er fucking det der med, at der er mange, der siger så, altså, jeg er festryger. Jeg blev ikke inviteret til så mange fester, fordi jeg holdt min egen fest ind i hovedet. Men altså, det var fucking nice, men det er fucking dumt. Men altså, jeg startede med at ryge, det var fucking nice, men det var fucking dumt. Men altså, der er ikke nogen her, der har spurgt som, at han spørger, eller den spørger, synes du det er dumt at ryge? Jeg ved ikke om jeg har sagt det, men altså, jeg synes det er så dumt at ryge. Altså, der er nogen her der spørger, hvornår jeg begyndte at ryge. Altså jeg tror, jeg fast begyndte at ryge, dengang jeg var, måske på 7 år siden, altså, tænker jeg, ja, og det var så dumt. Men altså, jeg startede med at ryge der, så nogen spørger her, er du glad for at ryge? Ja, altså det ved jeg ikke, altså det er dumt, men altså det er meget hyggeligt sammen med sine venner, så bare stå og ryge, altså selvfølgelig man kan også stå og hygge med sine venner uden at ryge, men altså jeg ryger bare, så selvfølgelig, altså det er fedt, men alligevel så det er nice, men altså alligevel så det er dumt. Så er der en, der spørger, synes du det er sejt at ryge? Altså på ingen måde synes jeg det er sejt at ryge, men altså hvad tror du selv? Så er der en, der spørger, hvordan det smager at ryge. Altså, forestil dig tobaks, altså, jeg ved ikke, om du har smagt tobaks, men altså, det smager bare klams, altså, og så når man er sådan en fast ryger, så smager det egentlig ikke noget, så tænker man bare, at man er fucked oven i hovedet. Så er der en her, der spørger, om jeg får det dårligt, når jeg ryger. Altså nej, men altså, det er dumt, men altså, et eller andet sted, altså, der er mange, der siger, at man er afhængig af det der med, at man har noget i munden, og man, altså de første 2 år, der man er afhængig af bare det der med at have noget i munden. Og det er sikkert bare dames, der kan genkende til. Så der er nogen her, der spørger, er det dårlig stil, at du ryger? Og det ved jeg ikke, om det er, men altså, for mig, altså på det. Altså jeg er stadig glad, jeg er den person jeg altid var, altså så den person I ser mig på musikvids eller på tubens eller sådan noget, så altså det er meget cool, men det er dumt. Så er der nogen der har spurgt om jeg har overvejet at stoppe, men altså, nej, det har jeg egentlig ikke, men altså,
det er sådan lidt der, altså hvis den her vets her, det kan skaffe mig nogle views, så kan det være rimelig nice, fordi så håber jeg da i hvert fald, at så kan man da i hvert fald få flere smøgers. Men altså, jeg tror, der sker alt for meget i mit liv lige i øjeblikket, altså kæmpe YouTubes og alt det der, så jeg tror, det vil være for stressende for mig, især med den person, jeg er, så stop med at ryge lige i øjeblikket, så derfor så bliver jeg ved, fordi at, jeg ved, at det er fucking dumt, men det er fucking nice. Den her video her, den var lidt anderledes, altså jeg var lidt med ned på jorden, være mig selv, være i mit S her med mine cigaretter. Og jeg håber virkelig ikke, at I vil skrive at I ikke gider mig mere, fordi så hvis det er views, og hvis der er subscribers, så får jeg sgu ingen penge, fordi at jeg har ingen talent her. Men altså, jeg håber inderligt, at I stadigvæk vil blive på kanalen og kigge lidt omkring, og så bare lige følge med, fordi at jeg er sgu lidt ned på jorden, så det er seriøst emne det her, så det kommer virkelig from the heart, så jeg håber virkelig ikke, I vil unsubscribe, fordi at så virker jeg virkelig, altså, så virker jeg ikke som en interessant person mere, og så mister jeg min identitet, og jeg mister virkelig noget af mig selv, fordi jeg ved ikke fandme ikke, hvad jeg ellers skal lave, fordi at jeg ved ikke, hvordan man tager en uddannelse og sådan noget. Så jeg håber, I vil følge med på kanalen, så I kan bare subscribe og like og skrive en kommentar. Så ses vi derude på tubens. Kan I have det lækker retters. Vi ses.